Jeg synes, Hej og velkommen til Sigurds børnetime. Sigurds børnetime. Ja, I dag skal vi lære om Napoleon. Ja, det er nemlig helt rigtigt. Og først så skal vi lige høre lidt om Napoleons baggrund. Fordi Napoleon han blev født i byen, jeg kan ikke sige det, Ajaccio. Og selvom han faktisk ikke var den ældste søn, så efter farens død, så blev han familiens overhoved. Ja. Og han uddannede sig på den franske militærskole, hvor han hurtigt gjorde karriere som general. Og fik sit militærgennembrud ved sin indsats under Tavlernes generobring i 1793. Det er rigtigt. Ja. Og under diktaturperioden, som var fra 1795 til 1799. Ja, til 1799. Var der velstående borgerskab ved magten? Var det velstående borgerskab ved magten? Og de ønskede at bevare den republikanske samfundsorden. Men på samme tid så ville de holde underklassen med. Uden indflydelse? Ja, uden indflydelse. Og her brugte de militærmagten til at bevare roen og holde opstanden nede. Ja. Og på det her tidspunkt var Frankrig fortsat i krig mod det meste af Europa. Og her var officeren Napoleon hærfører. Og som 27-årig blev han med feltherre for den franske hær i Norditalien. Ja. Og det lykkedes med Napoleon at tage magten ved et militærkup. Ja, men det lykkedes ham at tage magten ved et militærkup den 9. november 1799 i forståelse med diktaturregeringen. Og her der var magten nu Napoleons. Og 5 år efter i 1804 gjorde han sig selv ved kejser, hvor han simpelthen selv satte kronen på hovedet for sådan at indikere som symbol på, at der var ingen gud over ham. Nej. Og ingen æsel. Ingen gud og ingen æsel over ham. Yep. Og hans visioner for Europa, det var at afskaffe standsopdelingen. Fuck it. Og det var hans grundlag i samfundsordenen. Og så ønskede han også at åbne karrieremuligheder for alle. Det var ret. Ja. Og økonomisk frihed blev opretholdt, og religionsfrihed det blev også opretholdt. Men politisk frihed, det var derimod afskaffet, fordi at Napoleon var den eneste magt. Og det var ham alene, som havde indflydelse på hvilke love og så videre, der skulle udrettes. Ja. Eller oprettes. Ja. Nederlaget. Men det blev ikke ved, fordi der var andre stormagter i Europa, som Østrig og Rusland, som blev tvunget ind i en alliance med Frankrig, som var rettet mod England. Men da det ligesom ikke var muligt for Napoleon at invadere England, brød den her alliance simpelthen sammen. Og Rusland, det var simpelthen den første som trådte ud af alliancen. Ja, første trådte ud af alliancen. Og det blev Napoleon ikke særlig glad for. Nej. Nej, det var fandme ikke fedt. Så han besluttede sig for, at han ville angribe Rusland. Med våben. Ja, og masser af soldater. Utrolig mange. En stor, kæmpe hær. Og det her, det var simpelthen indledningen til hans fald. Fordi at det var simpelthen de hårde russiske vinter og afstande, som førte til det her fald. Fordi russerne, de har nemlig sørget for at fjerne alle. Det kan jeg faktisk godt huske. Ja, kan du huske det folkefærd, man snakker om der? Og de har nemlig sørget for at fjerne alle fødevarelager og nedbrænde alle landsbyer, så der simpelthen ikke var noget mad nogle steder til den her kæmpe hærværk, så de døde simpelthen. Og den her sult og kulde. Ja, præcis. De der kom afsted i deres sommertøj. Ja. Så var det bare iskoldt i vind, eller i Rusland, hvor der bare er minus 40 grader om vinteren. Præcis. Og den her måde at takle det på, det kaldt den brændte jords taktik. Ja. Så det sidste punkt, det er i hvor høj grad Napoleon han reddede den franske revolution, eller om han dræbte den. Ja.
Og det er simpelthen en debat, som jeg ikke har skrevet til. Men jeg tror egentlig, at han dræbte revolutionen, fordi at det havde det der med, at der ikke kun skulle være én magt. Sådan enevælderagtigt. Men det var Napoleon. Der var ikke nogen politisk frihed. Nej. Så på den måde så dræbte han jo lidt revolutionen. Men på samme tid så prøvede han jo at afskaffe det der stændersamfund. Så alle var jo lige på den ene side. Og alle havde sådan en mulighed for karriere og økonomi. Men de havde ingen indflydelse. Men så blev det ikke gennemført. Nej. Så det er jo op til, hvad man synes. Hvad man tror. Ja, om han dræbte eller hvad det. Det er meget forskelligt, ja, tror jeg. Det tror jeg også. Men det var alt, man havde at se på. Det var alt. Bjørn er desværre gået på toilettet, så han kan ikke vinke farvel. Nej. Men ellers så plejer han at sidde over i skraldespanden og vinke farvel. Men han er her. Han er på toilettet. Så nu vinker vi bare. Hej hej, Bjørn.